Hvad er næste kærlighed? Et umiddelbart enkelt spørgsmål, men også et spørgsmål, som har bragt sindene i kog efter sommerens vel nok mest omdiskuterede sag, nemlig aktionen mod de irakiske flygtninge i Brorsons Kirke i København. I efterårets første udgave af Univers debatterer vi, hvordan en kristen kirke forvalter næstekærlighedens bud. Skal den følge sin egen samvittighed eller landets love? Vi ser også på, hvem vores næste egentlig er. Velkommen til. Mine gæster i dag, det er Peter Lodberg, som er lektor i teologi ved Aarhus Universitet. Og så er det endnu en Lodberg, nemlig dig, Søren Lodberg Vass, som er biskop over Aalborg Stift. Velkommen til jer. Tak. Tak skal du have. Det er nok de færreste af os, der i det daglige har fokus på, hvordan vi praktiserer det kristne bud om næstekærlighed. Men i løbet af den forgangne sommer, så er det blevet et aktuelt og meget omdiskuteret emne, der splitter både folket og folkekirken. Vil vi som kirke og kristne ikke udøve den samaritanske pligt, så sker det mest katastrofale, der overhovedet kan ske i en befolkning. Så bliver evangeliets ord og vores vidnesbyrd utroværdigt. Sådan sagde sognepræst Orla Villekær i dag i DR-kirken, hvor han i sin prædiken blandt andet talte om de afviste irakiske asylansøgere i Brorsons Kirke, med henvisning til lignelsen om den barmhjertige samaritaner. Hvad er det, Jesus han gør her? Jesus han siger, at vores forhold til Gud, vores tro og vores livssyn bliver afsløret og åbenbart netop i vort møde med vores næste i nød. Og hvor det netop er vores handling, der afslører, hvad vi dybest set tror på. Præsten i Brorsons Kirke, Per Ramsdal, handlede, da han lukkede irakerne ind i sin kirke. Jeg gør det for at kunne se mig selv i øjnene, fordi jeg står hver eneste søndag og prædiker på prædikestolen om, at kristendommen handler om, at man skal gå ud og udøve næstekærlighed og barmhjertighed. En handling, som han høstede ros, men også ris for. Hvis du meget gerne vil være næstekærlig, og det vil du, fordi du er troende og fordi det er en god ting, så skal du ikke bruge folkekirke som ramme for din næstekærlighed. Så skal du tage dig af de her mennesker i dit eget liv. I knap 3 måneder opholdt irakerne sig i kirken, indtil politiet efter ordre fra Folketinget rykkede ind i kirken. En aktion, som førte til voldsomme scener uden for kirken, hvor sympatisører demonstrerede til fordel for irakerne. Og siden har begreber som næstekærlighed og barmhjertighed været til daglig debat. Vil vi ikke udøve den samaritanske pligt, så er det bedre at ophøre med at fejre gudstjeneste og i stedet lukke landets kirker, for så er vores gudstjeneste en hån imod Gud. Det er en hån mod Gud, hvis ikke vi udfører den samaritanske pligt, siger Orla Villekær her. Hvad mener du, Søren Lodberg Vass? Jeg mener, at budet om næstekærlighed, det er det bud, som bestemmer hele vores tilværelse i forhold til hinanden. Men der kan ikke opstilles facitlister eller udledes bestemte systemer, så man altid kan sige, hvad der er det rigtige i forhold til budet om næstekærlighed, og hvad der er det forkerte. Men hvad skulle Per Ramsdal have gjort? Skulle han ikke have lukket irakerne ind, når de står og beder om hjælp? Det er helt klart, at han kan tage sig af irakerne, når de beder ham om hjælp, i den udstrækning, som han har mulighed for det. Men spørgsmålet om kirkeasyl og om forholdet til ordensmagten, der er det efter min opfattelse sådan, at man ikke under påberåbelse af budet om næstekærlighed kan sætte samfundets almindelige retsinstanser ud af kraft. Og det er for mig et meget, meget vigtigt synspunkt. For ellers bliver vi prisgivet retlig vilkårlighed. Hvad mener du om den sag, Peter Lodberg? Jeg mener, at Per Ramsdal gjorde det rigtigt. Han tog et initiativ, da han blev udfordret. Der stod nogle irakiske asylansøgere, som bad om at få asyl, og de tog ophold i kirken. Og så er man som præst forpligtet på at hjælpe et menneske i nød. Det kan man aldrig på forhånd lave regler for, hvordan man vil reagere. Men Per Ramsdal tog det valg, måske endda et svært personligt valg, at lukke dem ind i kirken og støtte dem i den tid, de var i kirken. Men hvad så med lovgivningen her? Lovgivningen er altid vigtig. Vi har jo faktisk i lovgivningen, i trafiklovgivningen, den regel om den samaritanske lov, at man skal stoppe op,
Hvis der er en person, der er kommet i ulykke i trafikken, så skal man stoppe op. Så vi har i vores egen love, der har vi hensynet til den svage, hensyn til den, der er i nød. Og det hensyn, det gælder også i kirken. Her var nogle mennesker, der mener, at de er i nød, så meget nød, at hvis de kommer tilbage til Irak, så vil de miste livet. Og derfor er det præstens opgave og kirkens opgave at hjælpe mennesker i nød. Men altså, Lodberg Bass, har kirken ikke et ansvar her for at hjælpe mennesker i nød? Jo, men nu skal vi så også tænke på, hvem kirken er. Og hvis man er utilfreds med det danske samfunds politik i forhold til flygtninge og asylsøgere, så er kirken altså ikke en højere instans, der kan sætte samfundets orden ud af kraft. Det er der jo flere præster, der mener nu, og siger, ja, at man skal følge sin samvittighed i visse tilfælde. Ja, men hvis man ikke kan skelne imellem evangelium og politik, så bliver det fuldstændig tilfældigt. Så må man gå ud i samfundet og argumentere ud fra sit kristne grundsyn. Kirken har ingen magtmidler, og man må heller ikke gøre kirkerummet til et magtmiddel. Her har man gjort kirken til en brik, også i et partipolitisk spil. Det er et misbrug af næstekærlighedsbegrebet. Men det vender vi tilbage til, for nu stiller vi jo spørgsmålet om, hvorvidt det er naivt at bruge et begreb som næstekærlighed i en større politisk kontekst. Det mener historikeren Henrik Jensen nemlig. Han siger, at næstekærlighed er blevet misbrugt gummibegreb i den aktuelle sag om de irakiske asylansøgere. Jeg synes, det er blevet politiseret. Altså, det er blevet til et ideologisk begreb. Og det er sådan et meget gummiagtigt begreb. Altså, man kan bruge det til mange forskellige ting. Det er anvendeligt her. Det er blevet indfattet i en politisk korrekthed, som handler om, at det altid er minoriteten, der har ret, og altid majoriteten, der har uret. Og man kan jo godt altså i visse sager sige, jamen altså det er også synd, og vi burde, og så videre. Men derefter kommer der en sag til, og en sag til, og en sag til. Og det samfund, der ligesom forsøger at afhandle sin næstekærlighed gennem sådan medieborgerne enkeltsager, går op i limningen simpelthen. Det kan man ikke. Nogen må stå fast. Det er lidt ligesom voksne og børn. Ikke? Børn vil jo også synes, at alt kan lade sig gøre, og det her det er vigtigt osv. Men der må komme nogle voksne og sige, at det passer ind i en større sammenhæng, og vi skal altså have denne her organisation, om jeg så må sige, til at fungere. Og det gør vi ved at sige, at når det er vedtaget på den måde, når det skal køre på den måde, så gør vi det på den måde. Nogen er nødt til at holde fast, så samfundsordenen opretholdes, siger Henrik Jensen altså her. Har han ikke en pointe i det, Peter Lodberg? Jeg synes, han er for overfladisk, fordi han sammenligner det med børn og forældre. Det her det handler ikke om børn og forældre, det handler om mennesker, der frygter for deres liv, og som er bange for at miste livet, hvis de bliver sendt tilbage til Irak. Og det hænger også sammen med et ordentligt, lovligt samfund, at man tager hensyn til menneskers frygt for, at de skal miste livet. Og det har vi altid gjort i Danmark, i et demokratisk samfund. Der har vi forsøgt at tage hensyn til den svage part, når vedkommende mente, at man var i en situation, hvor man ville miste livet. Så det er en helt forkert sammenligning med børn og forældre. Det er meget vigtigere. Men altså, danskerne, meningsmålene viser, at danskerne er enige i, at irakerne skulle sendes tilbage, i hvert fald flertallet af dem. Hvad siger det dig? Det siger, at det er vigtigt, at der er nogle mennesker og en institution som den danske folkekirke, som ønsker at tage hensyn til, at mennesker føler sig i nød, uanset hvordan andre vil se på den situation. Fordi nu skal vi passe på, at vi ikke mister fokus. Fokus skal være på de mennesker, som mener, at de mister livet, hvis de kommer tilbage til Irak. Så er det ikke vores egen for godt befindende eller velfærd, der skal være i centrum. Så er det hensynet til den svageste part. Og sådan har det altid været med næstekærlighedsbegrebet. Det er altid et meget vanskeligt begreb, fordi det er det menneske, der er i nød, der gør mig til næste for vedkommende. Jeg kan ikke bestemme, om jeg skal være næste for den, der er i nød. Nej, det er omvendt, og det er udfordringen. Og den udfordring synes jeg slet ikke, Henrik Jensen tager højde for. Det lyder godt, det Peter siger, men tager man konsekvensen af synspunktet, så er alle asylansøgere, det er mennesker, der er ulykkelige, og de er ulykkelige over,
hvis ikke de får imødekommet deres ønsker om asyl. Jeg synes, det er et utroligt vanskeligt spørgsmål. Men hvis det er således, at man vil udnævne Folkekirken til at være en overinstans, der i enkelte konkrete tilfælde kan afgøre, at her har det danske samfund handlet uansvarligt og urimeligt, så har vi jo altså indført en religiøs stat. Så har vi fået et politisk præstestyre. Det skal men vi altså ikke er du ikke bange for, at vi flygter fra det med menneskelige ansvar i situationen under dække af, at det er jo, politik, men, vi ikke må blande os i? Ja, nej. Vi må netop godt blande os i politik. Men i situationen, skal, hvor der står nogen og beder om hjælp, skal vi så sige, at det er politik, jeg kan ikke hjælpe dig? Nej, det er netop det, jeg vil sige, det er, hold institutionen udenfor, men tag selv ansvaret for at hjælpe. Man kan ikke trække den danske folkekirke ind som en entydig instans, der skal kunne afgøre konkrete sager omkring afviste eller ikke afviste asylansøgere. Okay, men vi skal lige videre her, fordi vi skal møde en mand, som ikke opfatter næstekærlighed som et gummibegreb, og slet ikke, når det drejer sig om flygtningen. Niels Due Jensen er koncernbestyrelsesformand og tidligere koncernchef i den verdensomspændende pumpevirksomhed Grundfos. Men han er også en mand med en tro, der bygger på kristne værdier. Værdier, der betyder, at han har følt sig nødsaget til at tage bladet fra munden og blande sig i debatten om de irakiske asylansøgere i Brorsons Kirke. Min holdning til udøvelse af min tro og kristendom går primært i retning af, at jeg vil forsøge at vise en tolerance, en menneskekærlighed imod de mennesker, jeg føler i min nærhed, der har brug for det. Og her føler jeg, at der er en gruppe af mennesker, som virkelig har brug for Danmarks og det offentlige Danmarks og befolkningens kærlighed og omsorg og også støtte. Jeg er betænkelig ved den udvikling, hvor man netop ser her, hvor der ikke ligesom er plads til og rummelighed til og have sådan en gruppe af mennesker, som vitterlig er i nød, at man i udøvelsen af de lov og regler, der her er vedtaget lovligt, jo anlægger en efter min mening en hård linje, som man ikke behøver at anlægge. Jeg mener ikke, man er uden for alle love og regler ved at søge ind i en kirke. Det jeg havde håbet på, det var, at i den periode, de opholdt sig i kirken, at vores politikere og andre myndigheder måske skulle komme på bedre tanker. Næstekærlighed kan udøves på mange måder, men jeg tænker ofte på den ene lignelse i det nye testamente om den barmhjertige samaritan, hvor jøden gik forbi og levitten gik forbi den, der lå i vejsiden, og hvor samaritaneren han gjorde det, som jeg mener, der skulle til, altså udvise den næste kærlighed. Vi hører altså her, Niels Due Jensen referere til historien om den barmhjertige samaritaner, ligesom vi tidligere hørte sognepræst Orla Villekær gøre det. Søren Lodberg Vass, er du slet ikke bange for, at vi som samfund er gået forbi den nødlidende? Jo, det kan jeg bestemt tit være bange for, og derfor er der også alt mulig grund til, at vi fra kirkens side gør det kristne budskab gældende, og at vi blander os i samfundsdebatten, også for at påvirke den politiske udvikling. Men nu vil jeg godt lige holde fast ved det konkrete, og det er, at i den aktuelle sag, der har man søgt ved hjælp af et kirkeasyl at gennemtvinge en bestemt løsning, som så har resulteret i, at nu vil man bruge næstekærlighedsbegrebet på den måde, at så er alle, der ikke vil tage afstand fra, at ordensmagten kan gå ind og håndhæve samfundets orden, de er altså ikke næstekærlige. Og så har vi de andre, der er meget næstekærlige. Altså den spaltning, den finder jeg er uholdbar. Og jeg synes, den er forkert. Ja. Yeah. Og der vil jeg så spørge dig, Peter Lodberg, er det ikke rigtigt, at det er simpelthen for os for overfladisk og for sort og hvidt at sige, dem, der ikke er enige i det, de er ikke næstekærlige? Bestemt. Jeg vil ikke sige, at de, som vil være uenige med mig i, hvad der skulle ske med Brorsons Kirken og med de irakiske asylansøgere, at de ikke er næstekærlige. Mm. Det, som er det helt afgørende, der er jeg meget enig med Niels Due Jensen, det er,
at vi havde håbet, at mens de irakiske asylansøgere var i kirken som et helle, at så ville de mennesker, der har ansvar for at administrere flygtningelovgivning og lovgive om flygtningelovgivning, at så ville de besinde sig og sige, ja, deres situation er så usikker, at vi ikke kan tillade os at sende dem tilbage. For mig er det ikke kirken, der skal ind og lovgive for samfundet. Mm. Men kirken kan tilbyde et rum, sådan at politikere og administratorer får mulighed for at tænke sig om, og så på den måde måske sikre, at hensynet til den svage er, bliver det, der sat i højsæde, sådan som det er almindeligt i dansk demokratisk tradition. Men hvor langt vil du selv gå? Altså nu ser vi her en Per Ramsdahl, der er kommet i klemme, fordi at han hjælper afviste asylansøgere. Vil du i sådan en situation også gøre det? Nu har jeg ikke selv været i sådan en situation. Så hvad tror du vil gøre? Men jeg håber, at jeg vil gøre det samme som Per Ramsdahl. Og at jeg vil have mod til det, og jeg vil have styrken til det. Og at jeg vil have opbakning til at gøre det, hvis det er i en sådan situation, at mennesker simpelthen kæmper for deres eget liv. Lodbær Vass, hvis ikke kirken skal gribe ind her, hvordan skal den så udføre næstekærlighed ifølge dig? Det er en forpligtelse, der hviler over hvert eneste kristent menneske, ja, over et hvert menneske. Og det er på den måde, kirken først og fremmest skal virke, det er, at vi går ud af kirken og lever i vores hverdagsliv, i de sammenhænge, hvor vi har vores tilværelse, og der er under næstekærlighedens bud. Men må man godt som menigmand altså gøre, hvad man vil, og også udføre civil ulydighed, ja, men bare ikke i kirken? Jeg vil er det bare det, du sige, mener? Ja, altså kirken, som er det fælles hjem for alle kristne. Det skal også være det hjem, hvor man kan komme, uden at man så at sige bliver skilt ud, fordi man i en konkret brug af kirken, som i det tilfælde her, ikke er enig. Nu forlader vi så for en stund selve den aktuelle debat om irakerne, men bliver ved begrebet næstekærlighed. Hvordan bliver næstekærligheden udøvet i vores hverdag? For når mørket falder på, og det er aften i Danmark, så sover de fleste af os trygt i vores egen seng, i vores eget hjem. Men sådan er det ikke for alle. Nogen er afhængige af kærlighed fra næsten. Godt, kom indenfor. Næstekærlighed er, at jeg er opmærksom på de andre mennesker, jeg møder, bor ved siden af, lever sammen med. Thomas? Ja? Må jeg bede om en tallerken? Bestemmer vi selv, hvem vores næste er? Nej. Heldigvis gør vi ikke det. Og det er en af de gode ting og fantastiske ting, vi arbejder i Kings Cross. Men du er vel også dusse, det er jo godt. Ja, det tog ikke lang tid. Tak. Inden vi går i gang her i nat, har vi ikke diskuteret, hvem er min næste, hvem er det, vi lukker ind, og hvem er det, vi ikke lukker ind. Næstekærlighed for mig, det er, at vi hjælper hinanden her på gaden. Ikke? Det kan godt være, at jeg kun har 1 krone i morgen. Men i overmorgen, der har jeg måske 5. Ikke? Men jeg kan hjælpe. Det er næstekærlighed. Og jeg har venner herude, ikke også? Det kunne du også se. Ikke også? Alle kommer og giver mig en krammer og sådan noget. Ikke også? Det er, fordi jeg passer på folk. Men det får man også knups af. Det får man mange knups af. Hver gang de ringer på døren her i vores nattjeneste, og jeg går ned og åbner døren, jamen så groft skåret ud, så er det Kristi ansigt, jeg møder, der står udenfor. Der ligger hendes mor her. Fordi at hvad I har gjort en af mine, de mindste har I gjort mod mig, står det i Bibelen. Det her, det er fra en café, der hedder Café Albert i Aarhus. Som, når de har noget i overskud, kommer herned med det. Hvilket vi jo sætter meget pris på, så, så det ikke er de samme rugersmadder hver nat. Hvad er næstekærlighed for dig? Det er simpelthen, hvis man møder en, der ved godt, der er borger, ligesom jeg er også, der gør sådan her. Du får lige den højere sted. Ja. Fornuft. Du ved, en der hvad hedder det, er flink og rar, ikke også? Poul, ham den store, ikke også? Han har
Sådan en lap. Dag. Det er dejligt. Lederen af Kirkens Korshær, Ove Lauritsen, han siger her, at man ikke selv bestemmer, hvem næsten er. Det er ham eller hende, der beder om hjælp. Hvad siger I til den definition? Jeg synes, den er meget luthersk, fordi Luther har et sted, hvor han siger, at den fattiges ansigt, det er Kristi ansigt, og Kristus ser du i den fattige. Og derfor siger Luther, at det at tage sig af næsten, i næstens nød, det er en del af det åndelige regimente. Det vil sige, det er altså en del af kirkens forpligtelse. Og jeg synes også, det var meget interessant, at Ove Lauritsen her henviste til den store verdensdom, hvor han siger, det som I har gjort mod en af disse mine mindste, det har I gjort imod mig. Det er Matteus kapitel 25. Og der siger Jesus, I, han siger altså ikke kun du, hvad du har gjort mod en af dine mindste, men hvad I har gjort mod en af dine, jeres mindste. Det er samfundet, du refererer til her. Det er samfundet, det er fællesskabet. Det er fællesskabet af mennesker, der er forpligtet på hinanden. Så jeg ved godt, vi lever i en meget individualistisk tid, og vi meget gerne vil tale om den enkeltes frihed og den enkeltes forpligtelse. Mm-hmm. Men kristendommen er faktisk mere forpligtende, fordi det handler også om, at vi som fællesskab, og jeg vil så sige, som kirke, har en opgave i at være rummelige og åbne. Er du enig i den definition, at det er den fattige, der bestemmer, hvem der er den næste, og vi som samfund har en forpligtelse der? Det er jeg fuldstændig enig i. Mm-hmm. Det fremgår også af den lignelse, der refereres til. Og der er ikke noget men? Nej, ikke der, men der er det at sige til det, at man kan ikke lave et politisk system på grundlag af det kristne næste kærlighedsbud. Det er en forpligtelse, som vi er inde under i vores daglige tilværelse, og naturligvis også igennem vores politiske holdninger og tilkendegivelser. Jeg så gerne, at de børnefamilier, som søgte ly i Brorsons Kirke, at de fik humanitær opholdstilladelse. Det er helt sikkert. Men man kan ikke gennemtvinge det ved at give dem kirkeasyl, og hvor lang tid skulle man lade dem sidde der, og hvem har gjort noget for at løse problemet? Men kan man ikke vælge at gøre det her mindre komplekst og politisk, og sige, der er nogen i nød, der banker på din dør, ligesom vi ser her ved Kirkens Kors her, og så lukker man dem ind, uden at begynde at tale og definere ud fra, hvem er min næste og ikke, og hvad er politik? Altså, man handler bare. Ja, er det ikke også det, en kirke bør gøre? Altså, simpelthen gør det mere enkelt. Ja, men hvem skulle løse problemet i Brorsonskirken? Der sidder mennesker, som efter danske myndigheders afgørelse står til udvisning. Det er muligt, at den sag burde tages op igen, men det er ikke kirken, der kan løse problemet som kirke. Mm-hmm. Og det er der, den store vanskelighed ligger. Jeg angriber ikke Per Ramsdal for at have åbnet døren, men jeg vil sige, at jeg anklager de grupper, som tydeligt har udnyttet denne situation i et partipolitisk spil. Det kan dokumenteres. Men altså, nu skal vi tilbage til nattens næste hos Kirkens Kors her, hvor oplevelsen er, at der er blevet mindre plads til næstekærligheden i samfundet. Jeg synes, at vi har en dokumentationssamfund i dag inden for institutioner af folk, hvor for folk med, altså for sociale udstøtte, hvor at vi stiller krav om CPR-nummer, om dokumentation, om at du er velkommen til at være her, men i løbet af en tid, der skal du videre. Og det kan være svært at leve op til, hvis man synes, man står med hårdt i postkassen, og jeg har haft to valg i aften, enten opsøgende institution eller hoppe i havnen for at sige det groft. Før, der var, hvis man så et menneske ligge på gaden, jamen så skulle vi ikke komme og indlægges, hvis vi så. Jeg synes, folk kan få lov til at leve med en hårdere elendighed og ydmyghed, inden vi griber ind. Jeg synes, det synes jeg, der er sket et skridt i samfundet, hvor vi tolererer mere, end vi gjorde før, synes jeg. Ja, der er også kommet noget af en regnby, ja. Folk er blevet mere ensomme. Som der også er blevet sagt, enhver er sin egen lykkesmed. Og den har jeg også synes, det var da et fedt udtryk, indtil en dag jeg kom til at og tænke på, at hvis enhver er sin egen lykkes med, så er enhver jo også skyld i, hvor man er landet. Og det kan jeg ikke få til at stemme overens med mit næste begreb. Fordi jeg tror, at hver menneske gør det så godt, som man overhovedet kan. Okay, må sove godt. Godnat.
Mere egoisme og mindre næstekærlighed, det er en udvikling i samfundet, som Ove Lauritsen fra Kirkens Kors her ser. Er I også enige i det? Man kan se den udvikling. Ja. Altså, i højere og højere grad, så lever vi i et samfund, der er præget af til tider ekstrem individualisme, hvor det er den enkeltes livsprojekt, der står i centrum og isoleret for sig selv. Mm. Det mener jeg, at han har ret i, og jeg mener også, at det er en farlig og en betænkelig udvikling. Jeg betragter Kirkens Korsærs arbejde også som samfundets samvittighed. Mm. Det er vigtigt, at vi holder fokus også på fællesskabet, og at vi i et fællesskab altid skal prøve at tage os af den svage, den der er i nød, og den som, uanset om man kommer i Kirkens Kors her, som jeg også sætter meget stor pris på, eller man var nødt til at tage ophold i Brorsonskirken, så er man i principielt samme situation, for det er den samme nød, man føler sig udsat for. Der er jo intet samfund, der kan bygge sine love og regler på det, man kunne kalde en grænseløs næstekærlighed, der er fuldstændig uden forbehold. Mm. Det kan ikke lade sig gøre. Vi kan heller ikke, om jeg så må sige, være næstekærlige for hele den nødlidende verden. Vi kan prøve at hjælpe så godt vi kan med de muligheder, vi har. Men, og der bliver helt givet også fældet forkerte afgørelser i forhold til flygtninge og asylansøgere. Men vi er nødt til at forlade os på at arbejde for, at vi har et samfundssystem, der kan forholde sig hertil. For ingen vil vel forestille sig, at vi ikke skulle have nogle fælles samfundsmæssige retningslinjer for, hvorledes dansk flygtninge- og asylpolitik praktiseres. Ja, det må jeg så spørge dig, Peter Lodberg. Er du ikke enig i det? Jo, men lige præcis i demokrati skal der være plads til undtagelsen. Dem, som altså, når de føler sig udsatte, så skal der være et sted, hvor de kan søge hen i sikkerhed. Og der har indtil videre kirken og kirkerummet været det sted, sådan at, kan man sige, uret kunne blive sat i stå, og sådan at lovgiverne og administratorerne kunne tænke sig om en ekstra gang og spørge, har vi gjort noget forkert, eller har vi brug for, at tiden går, så vi kan finde den rigtige afslutning. Mm. Jeg skal lige til sidst høre dig, Søren Lodberg Vass. Hvad kan kirken gøre for at vende den udvikling, hvis du, som du sagde før, er enig i, at vi er blevet mindre næstekærlige? Ja, men der kan kirken gøre det uophørligt at forkynde det evangelium, som forpligter os, både på fællesskabet og i vores daglige tilværelse sammen med hinanden. Og så vil jeg sige, at næstekærligheden, det er ikke bare et bud, men det er også noget, som et hvert eneste menneske har brug for. Der er intet menneske, der kan leve uden at møde næstekærlighed fra andre. Og det bliver de sidste ord for den her gang. Tusind tak til jer begge to, fordi I kom. Og hermed så sætter vi punktum for denne uges univers. Og vi er naturligvis tilbage næste søndag, hvor det handler om migrantmenigheder. En gang så drog europæiske missionærer til Afrika med kristendommen. Men nu kommer afrikanske missionærer til os. Og måske kan vi blive inspireret af deres måde at være kristne på. Tak for i aften. Pas godt på hinanden. Vi ses om en uge.